Køge er en super hyggelig by, en gammel landsby, og du kan jo stort set få alt her i Køge, og nogle fine caféer, du kan på café og spise, og ja, der er jo forskellige forretninger, fra børnetøjsforretninger til, og så til voksne, ikke? Sportsforretninger, jamen du kan få alt i Køge, vil jeg sige, og der er masser af seværdigheder også, som jeg synes er super fedt. Du kan jo sikkert tage ind til København hver gang du skal bare være for eksempel i svømmehallen, eller i biografen, eller ja, på café, som sagt, ikke? Så, så hvorfor søge, når du kan få det hele i Køge? Køge er unik på grund af beliggenhed. Du har alt, du har vand, du har skov, du har bymiljø og et rigtig fint bymiljø, hvor at der er et meget stort udvalg af specialbutikker. Andre steder på Sjælland, hvor at, du har så hyggelige rammer med så mange forskellige muligheder, både for hygge, for bespisning og ikke mindst for at finde en speciel forretning med lige præcis det, der tiltaler den enkelte forbruger. Hej, jeg kan godt lide Køge, fordi at der er en sjov svømmehal, og så er det, at der er søde mennesker, og så går jeg også til dans der. Hej. Køge er en dejlig handelsby. Der er rigtig mange fine forretninger. Og så har vi et socialt her på torvet. Og nede ved havnen er der meget aktivitet om sommeren og i det hele taget. Og inde i Hugosgård er fantastisk med alt den musik, der foregår her. Hej, jeg kan godt lide at bo i Køge, fordi der er rigtig mange gode muligheder for børnefamilierne. Og der er dejlig natur og masser af handlemuligheder og jobmuligheder. Tæt på København og tæt på vand og skov. Jeg synes, det er en meget, meget smuk by. Jeg bor her ikke, men jeg kommer her tit, og jeg synes, der er meget, meget smukt her. Jeg kan godt lide den stemning. Jeg kommer fra Odense nemlig, så jeg kan godt lide den stemning, der er herinde med brosten og små huse.